Yes, her ses en af de mest almindelige skader, jeg behandler i jagtsæsonen. Vi kalder det en sivpot. Det er typisk noget, der sker, når de har gået meget siv. I kan se forskellen på hans to fødder der, og det er kommet på 3 timer. Her er hans almindelige fod, og lige om lidt så ser vi, at den simpelthen er hævet helt i trædepuderne også. Behandling, penicillin ved dyrlægen i det her tilfælde. Nogle gange kan jeg tage det med brun sæbe. Brun sæbe klæsker jeg op i koldt vand til en 3-4 dage ad gangen. Så hælder jeg 5-6 skefulde af dem i en pose med varmt vand, der passer til, at jeg kan have fingrene ned i det. Så sætter jeg hundens ben ned i posen, og så løfter jeg det andet ben, så den lige får vandet sænket ned. 5 minutter op og tør.